Og det synes de også. Er vi udsat for det? Hvis der kommer en helvedes masse brandbiler, og de bakker, ja, den er nede bagved. Du har hængt den nede ved. Ja, jeg er Thank you.
jeg bare holde. Mange vinduer i hallen er åbne derinde, så højde på vej hen mod hallen nu. Og det er modtaget. Kælderkubber, du står nu? Yes. Kunne du måske lige tage forholdet og røve med? Ja, det er helt. Ja. Ja, der er noget deroppe. Ja. Vi lukker lige ned på vandet et øjeblik. Ja. Fordi Jan er låst inde. Ja. Vi kan se, at han ikke kommer ud, hvis han kan se eller andet. Det er det, der kunne være, men det er det, der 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 er